Hej og velkommen til den her video. Helvede, der er meget larm. Okay, hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her, det bliver også sådan en helt almindelig infovideo, som ja, må jeg klippe ud det her. Så vil jeg sige, at jeg har været i Italien, og det er nok derfor, jeg ikke rigtig har uploadet noget i lang tid. Og har så prøvet at filme, hvad hedder det, Plastikmareridt del 3, men optagelserne gik desværre i vasken, så vi har ikke noget fuldt projekt eller nogen fuld film, vi kan redigere. Og så er det simpelthen endelig blevet tid. Min farmor har simpelthen sagt gas til at lave en YouTube-kanal. Hun har simpelthen lavet en YouTube-kanal. Eller, jeg har gjort LadyIrene.dk. Godt navn. Der er en ny serie på vej på kanalen her. Jeg er i gang med at filme og skrive manuskript til en serie, som vil komme ud her om ikke så lang tid, så jeg smider også på at sådan streame noget mere og sådan lave nogle flere videoer. Og så lige her til slut, så vil jeg også lige sige, at jeg har fået med noget merch, eller har jeg? Jeg har fået. Jeg vil snart lave en hjemmeside, hvor man kan købe merch fra mig forhåbentlig. Forhåbentlig, det er en lille idé jeg har. Jeg har allerede fået lavet den første. Husk at smide videoen et like og subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Hej.